Velkommen til Update, som er på folkemøde, hvor jeg støder på Kent Nielsen. Kent Nielsen, du er aktivist, der har været i en del år nu, og nu vil jeg starte med at spørge for seerne, hvorfor er det, du er på folkemøde? Det er jo fordi, der er en masse politikere, hvor jeg gerne vil konfrontere. Og det er jo et folkemøde, så de burde jo tale med mig, men det er altså ikke det, der sker. De stikker simpelthen af, når jeg stiller dem de her kritiske spørgsmål. Og jeg synes, jeg har god ret til at stille de her spørgsmål, fordi mange af de mennesker, der er herovre, de er med til at presse danskerne til en masse mærkelige ting. Der er en masse skader og en masse dræbte, især i forhold til de påståede coronavacciner, men de lyver jo også for os på anden vis. Så det er jo en oplagt mulighed for at stille nogle spørgsmål. Eller i hvert fald, og det bliver det jo så til, illustrere over for danskerne, at de ikke er til kritiske spørgsmål, og de stikker af, når man gør det simpelthen. Da jeg mødte dig, så kom Søren Brostrøm forbi, og han er den tidligere direktør for Sundhedsstyrelsen. Og ham løb du efter for at få nogle spørgsmål. Hvad var det, du gerne ville have svar på? Han har jo fået en toppost i WHO for det her beskidte arbejde, han har lavet for globalisterne. Så jeg kunne godt tænke mig at spørge, hvorfor bliver der ikke talt om WHO's pandemitraktat i Danmark, som man er ved at indføre nu? Og også med de her IHR-ændringer, altså International Health Regulations, som lige er blevet underskrevet her sidste weekend. Blandt de her ændringer er der tvangsvaccinering, isolation, karantæne, raske borgere, tvangsnedlukninger, tvangsklimanedlukninger, for de også mulighed for. Og så har man interessant nok fjernet menneskerettighederne for den her traktat, på trods af, at WHO er jo et underorgan til FN, som jo har lavet de her menneskerettigheder. Så jeg kan godt tænke mig at spørge ind til, hvorfor han har løjet og snydt og bedraget og skræmt en masse mennesker til at tage de påståede coronavacciner. Måske han har en undskyldning til folk eller et eller andet. Og så vil jeg gerne høre ind til de her ting med WHO, for det må han jo vide noget om, når han sidder og har fået en toppost i WHO. Men det vil han jo ikke svare på. Tværtimod, så stak han jo af, jeg gik ned og gemte sig ned i politiet. Han mente, jeg chikanerede ham simpelthen på et folkemøde. Jeg vil også sige til hans forsvar, at han har lige sat sig og skulle til at spise nogle rundstykker og en kop kaffe. Men han har givet mig 2 minutter, så var jeg jo gået igen. Men det har han altså ikke lyst til. Han vil ikke svare på noget som helst. Ja, og så vidt jeg kunne forstå, så er der også andre politikere eller embedsmænd, som du har konfronteret. Kan du fortælle noget om det, og hvad resultatet har været? Ja, altså, jeg har jo 3 emner, jeg gerne vil tale med folk herovre. Der er selvfølgelig krigssituationen, hvor de lyver om alle de her krigsscenarier, der er. Der er blandt andet det i Ukraine, men der er også det i Israel, hvor at Danmark på uhyggelig vis spiller rigtig meget med og ikke fortæller sandheden i medierne om, hvad der foregår. Så er der klimabedraget, jeg gerne vil spørge ind til. Det man bruger til at indføre Agenda 21 og FN's 17 verdensmål. På nuværende tidspunkt prøver man jo at gøre folk bange for klimaet og de globale opvarmning og alle de her påstande, der er. Så jeg synes jo, det er sindssygt, fordi jeg kender til læren om fotosyntese, og ved, at CO2 er godt for naturen, så er det jo vanvittigt, at FN vil lave en net zero, altså et nulstilling af CO2, det vil jo skabe masse død, både blandt naturen, men også blandt dyr og mennesker. Og den sidste ting er selvfølgelig påstået coronavacciner, og det var så det her tilfælde med Søren Brostrøm. Så jeg har fat i Anders Fogh Rasmussen, det var et krigsspørgsmål, han er jo meget, meget krigslederlig type, han stak af. Så har jeg haft fat i Lars Løkke, talte vi lige kort med i går, det har vi ikke offentliggjort nu. Han sad samme sted, hvor jeg havde fat i Søren Brostrøm, og han vil helst ikke tale med mig. Så har jeg haft lidt fat i Mette Frederiksen, der jo er frankeret af nærmest alt politi i landet, som jo også stak af. Jeg har også haft fat i Jakob Ellemann Jensen, og der blev jeg angrebet af en mand, der kom lige fra Ukraine, der havde været dernede at tjene som sygehjælp eller som medic. Så han har altså ikke båret et våben dernede, men i går uden våben var han ret aggressiv over for mig. Jeg fik så en samtale med ham bagefter. Og så har jeg fat i nogle andre lidt mindre spillere. Men altså, det er det, vi gør. Vi står med et skilt heroppe mellem Bageren og Brugsen. Står og deler 2 ting ud. For uden en masse kærlighed, så deler vi aktiv modstandskort ud. Det er nummer 13. Det man har delt ca. 800.000 ud af i Danmark. Ikke lige nummer 13, men fra kort nummer 1 til nummer 13. Og der er 5 videoer på bagsiden. Oplyser om 3 emner. Coronabedraget, krigsbedraget i Ukraine-tilfældet, og så er det selvfølgelig klimabedraget. Det er noget, de deler ud, og så har vi også den her lille pamflet, jeg har fået af min ven Mark Real, som omhandler WHO og pandemitraktaten blandt andet. Det er dem, de har delt ud til de her stilledemoer, de har lavet senest i Brønderslev, hvor de går rundt med hvide dragter, masker på, og så med nogle skilte, der omhandler coronabedraget. Så det er egentlig det, vi gør. Så det er 2 delt. Vi står og informerer op på gaden ved vores skilt. Nu regner det her 10 minutter eller sådan noget. Så går vi i gang igen. Og så når der kommer politikere forbi, så går jeg selvfølgelig flæske på dem. Og jeg synes, at på et folkemøde, så burde politikere jo svare på spørgsmål. Men det er de altså ikke særlig interesseret i, desværre. Nej, men det er ikke kun på folkemødet, du er gået i flæsket på politikere og andre. Som jeg spørger, har det ikke givet dig problemer? Nu så jeg, altså politiet kom efter, at du havde konfronteret Søren Brostrøm. Har du haft problemer med politiet, eller er du gået over stregen i nogle af de her tilfælde? Ja, det har jeg. Jeg må sige, altså mange af de politikere, jeg konfronterer, de har jo PET-beskyttelse. Der går PET så og skubber en, eller politiet skubber en, eller de har handlers. De der skal hjælpe politikere med at kunne fungere bare nogenlunde som politikere. De går jo og skubber ind og så videre. Så har jeg jo fået
18 sigtelser for at have besøgt mange af de her vaccinecenter rundt i landet. Været inde med tal for Lægemiddelstyrelsens hjemmeside med de mange skader og informeret de her mennesker om, hvad de deltager i. Det er simpelthen sigtet for. Der er 2 forskellige sigtelser. Der er fredskrænkelse, de mener, jeg har udsat de her mennesker for, og så brud på persondataloven. Og det er sket ved, at jeg har jo filmet det, når jeg har været inde for at fortælle folk, hvad der foregår, og vise, at de er pisse ligeglade. Og der har jeg så i nogle tilfælde, mens jeg har filmet, læst et navneskilt højt, så man også kunne se i videoen. Og det er så brud på persondataloven, mener de. Og nu må vi se, hvad der sker med det. Men politiet beskytter jo de her forbrydere, og de her overstatslige forbrydelser. Så man kommer lidt på kant med dem også. Men de fleste betjente er jo søde og rare nede på jorden, hvis man selv opfører sig pænt over for dem. Så det plejer at gå. Hvis man nu er en af dem, som der ligesom er i sigtekornet for din aktivisme, og man helst ikke vil forfølges ned af gaden med spørgsmål, hvad skal man så gøre, når man møder dig? Så kan man bare svare på en spørgsmål. Rigtig hurtigt. Jeg har 9 spørgsmål med den her gang, jeg har skrevet ned. Men nogle af politikere gider ikke at spørge om nogle ting, og så spørge om nogle andre ting. Så man kan jo give mig 3 minutter, og så er det jo det. Eller man kan gøre, som Søren Brostrøm gjorde, og stikke ned til politiet og påråbe sig, at jeg chikanerer ham simpelthen, ikke? Og nu kommer der det første store regnvejr på folkemødet her. Så jeg tænker, at vi skal til at slutte, men hvordan er dit indtryk af folkemødet ellers? Er det en god demokratisk samtale? Altså både og. Der er jo det her inde i teltene, hvor folk faktisk kan stille spørgsmål til politikerne, men så kommer de jo bare med et løgnersvar, og man har jo ikke mulighed for at anfægte. Det er også derfor, jeg griber det sådan her ind i stedet. For jeg kunne jo gå ind i teltet og stille spørgsmål, når det blev min tur, og så kunne de fyre en løgn af, og så kan jeg ikke svare tilbage på det. Det kan de jo ikke, når jeg møder dem her. Det er jo også derfor, de hader mig, for jeg er jo ikke en betalte presse. Så hvis de lyver over for mig, så siger jeg, det er løgn det der. Og så får de så sandheden, og det kan de jo ikke klare, de her mennesker. De er jo vant til at betale eller tale med den betalte presse, statsstyret presse. Men ellers så, altså folk er søde og rare hernede. Især i går, det var fantastisk sommervejr. Virkelig godt humør, og vi har jo delt, det ved jeg ikke. Jeg tror, vi delt 2.000 ud af de her aktive modstandskors, så debatten er meget mere åben om sommeren. Folk er lidt bedre humør, de får også D-vitamin. Nu er det selvfølgelig regnvejr, så det er svært at komme i debat med folk. Men ellers så er folk grundlæggende nysgerrige. Min ven Lars, jeg har haft med for første gang hernede, han er lidt ærgerlig over, at folk ikke er mere undersøgende og mere nysgerrige og mere åbne for at høre de her budskaber, vi står med, ikke? Men jeg synes egentlig, at det har været okay i år, må jeg sige. Og især det her med coronabedrag. Nu er det kommet lidt på afstand af folk. Folk er ikke så bange mere, så det er altså nemmere at fortælle om det her. Og fortælle, at der er 209.141 officielle skader i den danske befolkning. Det er der altså mange, der bliver overrasket over. Men det fortæller medierne heller ikke, vel? Ja, og jeg tror, at det er et gammelt tal, der ikke er blevet opdateret. Det er rigtigt. Det er 2 måneder gammelt, og så er der faktisk sket det her inde på Lægemiddelstyrelsens interaktive bygningssystem, at de har skiftet computersystemet ud. Så det bliver ikke opdateret lige nu. Det er faktisk derfor. Ja, sådan kan ske. Men Kent, jeg vil sige tak, fordi at du stiller op til et interview her på Folkemødet, og til seerne vil jeg sige tak, fordi I så update, og husk, at I kan finde mere materiale som det her på vores hjemmeside. Tak fordi du så med. dkdocs.tv leverer uafhængigt web-tv og er et gratis alternativ til mainstream-mediernes narrativ. Vi har brug for dig. Bliv fast støtteabonnent med vores Subscribe-star, eller giv en donation via GoFundMe. Gå ind på dkdocs.tv og se hvordan.